og velkommen. Kan man overhovedet få lov at gå i sort længere? Kan kurvede kvinder undgå at blive beskyldt for altid at gemme sig ved at gå i sort? Vi kan sagtens gå i sort. Jeg har lavet nogle lækre sæt til dig i dag, der handler om, hvordan du kan gå til fest, gå i byen, gå på arbejde og have sort på, og stadigvæk være feminin. Så ikke noget med store sorte kjoler, der dækker det hele. Der skal enten være noget hud, der skal være noget talje, der skal helst være det hele kombineret. Så i dag handler det om, hvordan bærer jeg sort, uden at se ud som om, at jeg dækker mig til. Det her er en kittelkjole, og det lyder i sig selv dødssygt. Men når en kittelkjole er sort og har talje med en masse hvide, så er den faktisk taget ud af en lækker film fra 50'erne. Det lille ærme skærer armene smukt, og de her guldknapper gør faktisk, at det bliver lidt mere råt. Så hvis du er typen, som har talje, og som faktisk normalt aldrig kunne finde på at have bare arme, så er det her en fantastisk kjole. Er det så den eneste type, der kan have den her på? Nej. Du kan sagtens have den her på, hvis du har topmave. Men hvis du er sådan en, der ikke har noget talje, så dur den ikke til dig. Det bliver jeg nødt til at sige til dig. Der kommer andre kjoler til dig. Den perfekte længde, altså det her, der går lige over eller midt på knæet, gør, at man ser fantastisk tynd og langbenet ud. Og så kan man have en sort stilet på. Man kunne også have sneakers, og man kunne også have sorte ballerinaer. Næste kjole er jo nærmest en kappe. Flade og blonder. Kort med en underkjole indenunder. Blonder kan være en tricky sag. Der er faktisk rigtig meget blondetøj, der bliver lavet til plusstørrelser, som gør en større. Og det handler om faktisk, det er, at man skal sørge for, at den underkjole, man har under sine blonder, skal have samme farve som blonden. Hvis man laver en hudfarvet eller en lyseblå eller en pink underkjole under en sort blonde, så ser det for det første helt vildt billigt ud, og for det andet bliver du tredimensionel. Så den her kappekjole er en af mine absolut favoritter. Altså for det første har den et vidunderligt ærme, som gør, at prøv at sætte armene i siden, Line. Når man arbejder, han har sagt, når man bruger kjolen, så har man stadig ikke dækket sin arm, men der er hud. Den er ikke så lang, at man kommer til at virke tung. Og så er det med vilje, at jeg har sat en underkjole under, som faktisk er et stykke kortere end kjolen, så der bliver et stykke med bart. Line har bareben nu, og så har jeg valgt et par chunky, sådan nogle wedges, som du kan se her, som faktisk er helt tætte i hælen. Og det er for at være med til at bakke op om volumen på kjolen. Hvis den var helt skin tight, så ville de her sko blive for stramme. Det ville simpelthen være for mærkeligt at have sådan nogle store, voldsomme sko på. Men fordi det fylder herop. Når du køber blonder, så skal du være helt sikker på, og det er jo det, ellers Plus er rigtig gode til, det er, at udskæringerne er dybe nok. Hvis den her blonde var gået helt op i halsen, så ville Line se ud, som om hun blev kvalt. Den næste kjole er en udfordring, det ved jeg godt. Så nu skal vi snakke kjoler uden ærmer i sort, der ikke er for lang. Den her kjole i sort krep, det vil sige, at krep det er sådan lidt groft i overfladen, og det er sådan en bommelsmix. Det vil sige, at der er ikke noget fint her, der er ikke noget, der er farligt. Derimod så sidder pynten på selve kjolen, og det kan jeg rigtig godt lide. Når man er kurvet, Line her er faktisk ret smal på overkroppen, men hun har nogle gode arme, og det er det, du derhjemme vil være bange for nogensinde at vise, og det må du simpelthen holde op med. Den her kjole er lavet helt særligt, så den tager lige den der usandsynlige irriterende delle, der sidder her. Den skærer rigtig flot, og jeg synes, Line får fine arme i det her. Hvis du er bange for det, så er der en løsning, og den hænger der. Men jeg vil godt lige tale lidt mere om det her, fordi at være kurvet handler også om at ture stå ved det. Det nytter ikke noget, du klæder dig på for at dække dig til. Det handler også om, her vil jeg kigge meget mere på smykket. Jeg vil kigge meget mere på længden af kjolen, fordi hun har virkelig gode stænger. Så jeg har givet hende et par wedges på, altså som har højt plateau her. De her har virkelig højt plateau med masser af skønne sådan nitte-effekter. Og den råhed kombineret med, at jeg selvfølgelig har koordineret guld her og guld der. Når det så er sagt, apropos guld, så har jeg her en vidunderlig gennemsigtig, lad os kalde det en festjakke. Men den her er lige så fed med jeans og en hvid t-shirt. Nu vil jeg bare vise dig, at hvis du ikke har fundet selvtilliden og stadigvæk synes, dine arme er for store, så må du bruge sådan en her. Og hvorfor duer den? Ja, for det første duer den, fordi at vi har noget guld, going guld. Og til farveautisterne derude, ja, det passer sammen. Det lette, gennemsigtige look her gør, at jeg stadig kan fornemme Line igennem, og det gælder også dig derhjemme. Så selvom du ikke har talje ligesom Line, så egner den her kjole sig til alle kropstyper. Den er så fin. Og ligegyldigt hvor tykke eller hvor tynde ben du har, så skal du ture den her længde. Fordi nu har jeg taget de chunky sko på til. Og så er den her fine bord med til at give Line nærmest sådan en smykkeeffekt her hen over barmen. Det vil sige, at hun bliver faktisk smallere. Så det her pynteværk oven på hinanden, du og hvis du virkelig skal dække dine arme, så er det en fantastisk cardigan-mulighed, som også duer til alt muligt andet. Endnu en blonde kjole, endnu en kjole uden ærmer, men der er nye tricks på vej.
Endnu en kjole med bare arme. Jeg er simpelthen ude på at ryste dig hele dagen. Men det er sådan, at det er en anden type blonde kjole. Der kan du se, der er noget, der har talje. Den er slet ikke lige så vid, den har slet ikke ærmer. Men stadigvæk. Ærmerne er syet, og det er dem, vi kan her hos Plus hos Ellers. Det er, der er faktisk nogen, der har siddet og tænkt sig om. Der har tænkt, den der del skal aldrig være der på nogle af vores kjoler. Der er en fin sort underkjole indenunder, som hører med kjolen. Og så vil jeg godt lige vise dig noget. Helt flad sko, men med masser af pynt. Blonde er tredimensionelt, de her sko er også tredimensionelt. Og læg lige mærke til, hvordan den her snake-effekt giver Line en rigtig smuk fod. Når jeg siger jeans, så mener jeg egentlig det, der hedder jeggings. Det er ellers rigtig gode til, og det er faktisk en blanding af jeans og leggings. Der er navnet jeggings. Helt stram silhuet. Det mener jeg jo, at alle kurvede kvinder skal kunne mestre. Og hvordan gør man det i hele det her sorte univers? Hvis man nu ikke er til nogle af de kjoler, vi lige har kigget på, så kan man tage den pyntede jakke med det skønne ærme, med de flotte flæser og guldborden. Og så kan man bare smide en stram t-shirt til og et par sorte jeans og et par høje stiletter. Så er man lige så festlig, som hvis man havde kjole på. Jeg går højt op i, at du har et eller andet, eller helst flere feminine elementer. De feminine elementer her er guld og gennemsigtigt. Værsgo.